kunne ikke lægge nogen freestyle for dig, den her stil, den kom ikke for free. Du kan ikke fange mig i H&M jeans, det er jeans, det kom fra Cortez. Mit navn er Karl fra Karls Kiks, og i dag der har vi selveste Zulu i stolen. En rapper, en upcoming rapper, som har et gigantisk potentiale, efter min mening. Og i dag, der skal vi rense dine sko, så snakke lidt om dit liv, og måske for seerne at vide, hvad for en sko der er din yndlings, og hvad for en du hader allermest. Det kommer alt sammen i den her video. Men til at starte med, så er jeg jo personligt virkelig interesseret i, sådan, altså, hvem er du, hvad hedder du, og hvor er du fra, og alt sådan noget? Jamen, jeg er Zulu, 21 år fra København. Jeg er født i Sydafrika, men opvokset i Hvidovre. Ja, så laver jeg bare musik, hygge. Nice. Ja. Det lyder sgu da fedt. Og nu siger du laver musik. Det startede jo på et tidspunkt. Hvad var sådan inspirationen til at starte med at lave musik? Det var meget min far, føler jeg. Min far puttede mig på rap, siden jeg var 8 eller sådan noget. Så da jeg var lille, jeg lyttede til Snoop Dogg, Pharrell, Niggas with Attitude, du ved, alt sådan noget der old school rap, ikke? Så bare fulgt med i tiden, ikke? Se hvordan der opgraderet, og så tænkte jeg på et tidspunkt, okay, lad mig lige prøve det. Og var hjem til en ven, der hedder Julius, bro. Så sådan en raggedy ass setup, bro. Altså sådan en USB-mikrofon, lortet computer. Så lavede vi et track. Så fuckede folk bare med flowet, ikke? Og så var det sådan, okay, ja, måske der er noget potentiale her. Og så kørte jeg bare videre. Fed historie, det er jo ikke, det started from the bottom. Ja, det er nice. Nå, og så har du lavet, nogle sange og sådan noget der. Og der er jo en sang, som du har lavet, som er gået ret viral. Hvad er det, den hedder? Molly. Og hvad startede den sang sådan her? Hvorfor fik du inspiration til den? Jamen, jeg sad bare en dag derhjemme, fordi jeg har sådan en lille hjemmesetup, ikke? Så hørte jeg et eller andet Lucky type beat. Ja, bro. Så tænkte jeg bare, okay, sygt nok, beatet hedder Molly. Og så tænker jeg på den der bar der. Kalder min white girl, jeg er med på det, hun kalder sig Molly, for sådan noget. Og så bam, så kørte jeg bare derfra, skrev, recordede den derhjemme, mixede den selv. Okay, sygt, så den er fuld self-made, helt på grund af dig selv. Ja, så tænkte jeg bare, ja, den skal ud. Så udgav jeg den, så jeg købte det der distro-kit der. Ja. Så jeg smadrede den ud, håber på det bedste. Okay. Og hvad så, da du så, der var et gigantisk backup på den sang, hvad tænkte du så? Jeg tænkte, crazy. Har du regnet med det? Ja, lidt, fordi, fordi jeg bragte noget nyt til scenen, kan du følge mig? Folk havde ikke hørt den der lyd før der. Det er en mand med selvtillid, det kan jeg godt lide. Det er fedt. Hvor lang tid siden er det, du lavede Molly? Bro, jeg lavede den tilbage i tiden, sådan der, i april i år. Okay. Men så må den første uge senere, ikke? Jo, fordi du har jo lavet et par sange, og der er jo lige kommet en ud. Ja. Og kan du fortælle os lidt om den? Ja, fejlfri. Fejlfri. Lidt samme historie. Så er derhjemme, lytter til beats, så kommer der Gunna type beat på. Ja. Ja, shit. Det her, that's the one. Recorder. Der plejer at lægge sexy free up. Forstår du egentlig? Boom. Lagde den. Tænkte, shit. Den skal også ud. Så mixer jeg den lige. Smed den på TikTok. Fik nogle gode interaktioner. Så ja, så var det også bare, den skulle udgives. Nå, det er jo en ret vild historie med, at altså, sådan, det lyder som om, at du laver rigtig meget af musikken selv. Ja. Hvad skal fremtiden bringe? Fremtiden? Forhåbentlig ender vi på toppen, ikke? Jo. Forhåbentligvis. Jeg hæpper på dig i hvert fald. Tak bro. Men ja, det er der, jeg håber. Jeg har også bare lært rigtig mange gode mennesker at kende, så netværket er der også. Så det er bare, okay, bum, kør på. Nu hvor vi er i en sneakerbutik, så skal vi også snakke en lille smule om sko i dag. Helt sikkert. Hvorfor har du valgt at tage de her sko på, du har her? Det er med yndlingspar, bro. Er det det? Det er det virkelig. Kan du fortælle os lidt om dem? Ja, jeg så Drake, han postede de der fucking, den første Nocta-kollektion. Ja. Så, damn, de er dope. Fordi jeg føler, de fik lidt hate i starten. Ja, de fik fucking noget hate i starten. Særligt orange der. Ja, folk var sådan, hvad fuck er det her? Det. Men jeg fuckede med det. Så var det bare sådan, okay, dem skal jeg have på et tidspunkt. Men på det tidspunkt, jeg så dem første gang, jeg havde ikke nogen fucking penge. Ved du, hvad jeg mener? Ja. Og så mistede jeg out. Jeg fik det sygeste FOMO, kan du følge mig? Ja. Men så fik jeg endelig ski, og så købte jeg dem. Så har jeg været glad for dem lige siden. Forstår jeg også godt. Jeg følte også med de her sko især, at de blev mere populære, efter folk havde set nogle fit pics og sådan noget der, hvordan folk stylede dem og sådan noget. For de ser nemlig fucking fede ud med joggingbukser til, eller mega baggy jeans. Jamen det er det. Jeg føler for eksempel min ven Loke Lund, han kørte dem rigtig meget op. Han laver sådan noget fashion og så videre og så videre.
Så efter han postede dem, så tænkte jeg, ja, okay, helt sikkert, de er nemme at lave outfits med. Jeg føler, det er sådan en sko, de sejrdrenge går i. Ja, men det er det. Den er ikke kommet, altså hvis du tager ud på landet, så går folk ikke. Nej. Der er ikke kommet nu, måske om 4 år eller sådan noget. Nej, shit, det er lige præcis. Og hvis du kunne vælge én sko, altså hvis du havde unlimited budget, fuldstændig frit, hvad for sko vil du så vælge? Jeg har faktisk lige købt dem. Prada Cups. Okay, sygt nok. Ja, men det er da vildt nok at kunne sige, at man har sin favorite shoe, altså. Ja, jeg er den største flexer i stolen nogensinde. Så der var, hvad er din drømmesko, hvis du havde uendelig penge? Den har jeg allerede. Nice. Og hvis altså sådan, hvad så, er det også din yndlingssko, hvis du skulle vælge af alt? Også sådan sneaker-historiemæssigt og sådan noget? Ja. Jeg kan fornemme, at du er ret stort sneakerhead. Det er noget, du går op i. Ja, low-key. Men fordi nogen vil jo sikkert, altså nogen vil sige sådan, det er Jordan 1, den første Chicago, eller sådan. Det er den første land, fordi den har noget fed historie. Det er ikke en sko, jeg gider at have, men det er den fedeste sko, jeg sådan har set, eller kender, eller historien er nice. Ja, men jeg plejer også at være, faktisk at være en rigtig Jordan-guy. Jeg havde de der Black Cats og UNC Force og alt det der. Men så rykker jeg lidt videre. Jeg vil gerne... og jeg vil nogle sådan stærre, mere bulky sko, kan du forstå mig? Ja, det forstår du godt. Ja. Og hvis du nu skulle vælge den værste sko, du kender, din hadesko, har du en? Hadesko. Sådan en, hvis du ser den på gaden, så tænker du bare, fy for helvede. Ja, Skechers, bro. Skechers, det kan jeg ikke gå med til det der. Det kan jeg ikke. Der var der ellers nogle af de amerikanske sådan, drill rappers og sådan noget, der begyndte at gå i Skechers på et tidspunkt. Ja, bro, men jeg forstår ikke, hvorfor det blev en ting, fordi jeg De har sikkert bare fået penge for at gå. Jamen, det er det. Jeg havde også Skechers. Ja, det er også fair. Det er et fair take. Den har vi hørt før. Hvis du nu skulle give et råd til nogle af de unge gutter, eller piger, der sidder derude, som gerne har en eller anden drøm, som de gerne vil have opfyldt, eller rigtig gerne vil. Har du et godt råd til dem, hvis de sidder og tænker, at de vil gerne være et eller andet, som er måske lidt anderledes, som måske kræver, at man laver et sacrifice? Ja, altså jeg kører personligt efter det motto, der ved, at bro, man kan ikke tabe, medmindre man giver op, kan du følge mig? Så det handler bare om at blive ved. Ja, præcis. Det handler bare om at blive ved, fordi eventually rammer man den, kan du følge mig? Det gør. Man skal bare lade være med at give op, så er man der. Og så hører jeg her, at du skal lave et show. Ja, jeg har været så heldig, at jeg har fået en lille Vega-show. Sygt. Den 13. marts. Og bro, det bliver, altså tak bro, det bliver det vildeste nogensinde, bro. Fordi jeg har samlet et godt hold af features og hele lortet, så det bliver bare en fest. Det lyder sindssygt. Det lyder som sådan en drengedrøm. Det er det virkelig, du ved. Det er det virkelig. Og jeg har jo ikke så meget udgivet, så det meste af det kommer til at være unreleased med, altså, du ved, bangers, bro. Banger artister, helt lortet. Det lyder så sindssygt. Tillykke med det. Tak. Glad på din vej. Tak, bro. Er det første gang, du skal lave sådan en større show? Ja, sådan halv. Jeg havde lige et op i Kolding, som også var sådan rimelig stort, ikke? Ja. Men det her, det er nok det største, jeg har lavet indtil videre. Ja. Det er crazy. Når folk møder dig på gaden, hvad siger de så? Jo, er det ikke Zulu? Kan du begynder at synge den der Molly til mig og sådan noget der. Bro, det er fucking sjovt. Men jeg elsker det. Det er kærlighed, mand. Ja, det er godt. Sådan der. Så har du også rent sko. Clean. Fortæl lidt historie. Det er en fucking fed historie, du har. Tak, bro. Skal vi tage et kig? Lad os tage et kig. Shit. Oh my godness, man. Ben & Jerry, der er alt muligt. De koster så lidt mere. Der er alt muligt. Har du noget, du sådan går efter, eller noget, du mangler i din samling? Nej, ikke rigtigt. Men vi går bare kigge på de der lobsters. Er det ikke lobsters? Jo, de er også fucking dope. Hvad størrelse bruger du? 43. 10-43. Oh my god, bro. Så lad os lige kigge lidt videre, fordi nu bliver jeg helt lad os lige gennemgå hele butikken. Ja, bro. Må jeg lige spørge dig? Ja. Hvad synes du om sådan de der Adidas, som alle render rundt i? Jeg har lige købt et par. Kan du lide dem? Ja, det har du. Det kan du sådan, når du selv køber. Ja, det er det. Jeg fucker low-key med dem, men de er også lidt overrated. Lad os kigge på jer, bro. Jeg skal nok give dig ro til også at kigge lidt. Nej, det er svært, bro. Det kunne også godt være, at man skulle lægge den der sammen 2. Skal vi lægge? Prøv at vise det til kameraet. Nej, hvor er det svært. Der er der like voiceover. God damn, der er også herinde jo. Holy fuck, man. For der er 4 jo. Ja, stop den der, mand. Der er også, man kan også gå tilbage i tiden jo. Yeezys. Der er de gode gamle. Der er også Babesters, damn. De er også seje. Ja. Concord 11. Der er også en Travis, jeg har forestillet. Oh shit. De der off-price, de er altså også tough. Nej. Har I flere af dem? Så tror jeg ikke. Jeg tror kun, jeg har den også der. De er rigtig tough, de der de er 40, så den kan du ikke okay, det er sgu fint. Okay, vi går igen. Nu har jeg besluttet mig for. Skal du prøve de der lobsters, eller hvad? Ja, det bliver jeg nødt til. Shit.
De er helt nye. Tak, bro. Lad os se. God damn, de er clean, bro. No going back from here. Jeg vil også sige, altså personligt synes jeg sådan noget der, det er federe end Off-White og alt Ja, type shit. Wow, hvis man har den her i sin kollektion, så er man også bare... Den er også god. Ja, bro. Den er federe også bare til det tøj, du har på. Sådan her. Så Det er også nice. det. Fik min fod ind i den, bare forelsket med det samme, bro. God damn, den er clean, bro. Det bliver bare den. Finder kassen så. 100. Damn. Hvad er den for? My day is made, man. My day is made. Fuck, man. Jeg har bare kigget på dem for lang tid siden, men jeg kunne ikke få fat på dem, bro. Så det er virkelig en blessing. Zulu, du må love mig også, hvis du går med dem her. Please tage rubberbandsene på. Ja, det skal være på, wow. Det er mandatory. Det er de der, man sætter ud foran. Ja. Fordi det er noget opstøj. Dope. Rubber Hvad er det? Som en ægte hummer, ikke? Ja, som en hummer har på kløerne. Det er så sejt, Det er bro. Det er faktisk fucking hårdt til dig. Ja. Hey, min lofter kom en klip fra Karskis. Ej, hvor dejligt. Jeg giver dig også lige et rensekit med, sådan så du kan passe på Blessings, dem. bro. Sådan der. Sko pakket. Shit. Ready to Appreciate wear. Skål. Appreciate it, bro. Det var så lidt. Tak fordi du gad komme. Of course, bro. Det var Tak fedt fordi at jeg have måtte komme, bro. Det er dope. Altid. Du er velkommen. Kunne ikke lægge nogen freestyle for dig, den er stil, den kom ikke for free. Du kan ikke fange mig i H&M jeans, det er jeans, det kom fra Cortez.